Nej. Jeg skal lige spørge, hvor ringer jeg? Nå, så har vi så spist frokost. Ja. Jo, de sagde, at han ikke kunne have. Jamen, vi er godt nok, han passer. Ja, jamen, det er godt med, at Christian, han kigger ud i morgen aften også. Det er helt klart.